Nu skal I møde en toiletven. Lennart, må jeg kalde dig Gebrit, Lennart? Det må du i hvert fald. Vi har jo reddet os. Altså, vi har jo 3 toiletter i huset. Ja. Og vi skal jo leje det ud, så det skal være eksklusivt. Og derfor så er det ene toilet, det er det her. Og det er ikke bare toilet. Nej, det er det bestemt ikke. Det er et dusch-toilet, som har indbygget bidet-funktion. Jeg har været i Japan og stå på ski. Og i Japan, der har de kun sådan nogen her. Det har de. De kan ikke lide toiletpapir, og de vil ikke have noget på fingrene. Og måden, det fungerer på, ikke? Det er jo bare, at man laver det, man plejer at lave. Det gør man. Og så kommer der sådan en dyse ud, og så bliver man spulet i nummeren. Så bliver man vasket og rengjort, ligesom det gamle bidet gjorde. Og så er man faktisk fri for at bruge papir. Det er lidt ligesom at blive puslet, hvis man kan huske det. Når du bliver vasket, så kører tørarmen ud, og så bliver du tørt med varm luft. Ja, det er ikke sådan en klud, der kommer. Det er ikke en klud, det er varm luft. Vi genbruger jo regnvand til toiletskyld. Det gør I. Men det er jo ikke, det er jo ikke super hygiejnisk. Hvis der nu er en eller anden måge, der har skidt op på taget, korrekt. Så skal man jo ikke have det ned og Det duer ikke til den her dusfunktion, der er i det her toilet. Du kan godt skylle spildevandet ud, ja. Men selve duschfunktionen, der kører vi ren vand. Her, der kommer det, der skyller lortet væk, for at sige det direkte. Du får ren vand ind i cisternen, ja. Som gør, når man skyller ud, stor skyld og lille skyld, ja. Så er det regnvandet, du skyller i kloakken. Ja. Når du skal bruge vaske- og duschfunktionen, ja. Så er det almindeligt brugsvand, ren vand, du bruger til det. Og det gør, at det er lidt mere kompliceret, plus at der så er... Der skal strøm til toilettet, selvfølgelig, ja. Det har jeg faktisk også fået professionel hjælp til at sætte den her op. God idé, Thomas. Det, ja, og han gjorde noget, der var ret vildt. Altså, der er også nogle skruer her. Han stillede sig fandme op på dem her. Det kan det sagtens holde til. De to gevindbolde, det er jo dem, der holder selve toiletkummen. Ja. Alle vores toiletter, de kan klare 450 kilo vægt ud på skålen. Så det skal selvfølgelig kunne holde til det. Okay. Så hvis der er en, der synes, at... Han skal prøve det der, og vennerne de skal se, hvad der sker, så kan de stille sig op på knæene af ham, og så kan det stadig holde til det. Det skal laves af en autoriseret VVS-mand. Jeg synes lige, jeg er inde i en periode i øjeblikket, hvor det her gør det selv-projekt, det er gør det selv, forstået på den måde, at ringe til nogen, som så skal gøre det selv. Det er fordi, du er i den niveau lige nu, hvor der er nogle ting, der skal autoriseret håndværker til. Okay. Det må jeg jo så leve med. Det her hus... Det skal jo lejes ud, når vi ikke er der. Ja. Vi har ikke råd til bare at lade det stå, og vi synes også, at det er i orden, når man deler fede ting. Så jeg godt tænke mig at gøre lidt reklame. Fordi grunden til, at vi har reddet os, det er ikke kun fordi, jeg har været i Japan. Det er også fordi, det skal lejes ud. Ja. Så hvis vi nu gør noget, hvis vi nu laver lidt reklame, så er der flere, der lejer det. Kan vi ikke lige gennemgå, hvad kan toilettet? Fordi det kan jo, altså man løfter selv brættet. Jeg ved godt, I har nogen. Som hver gang man går forbi, så har du lyst til mig? Ja. Det har vi valgt fra. Det synes jeg er for kinky. Ikke? Ja. Vi har også valgt varme i brættet. Sædevarme er valgt fra, og lys, orienteringslys ned på gulvet er også valgt fra. Jeg synes, det er for kinky, at den selv åbner. Det er sgu... Smag og behag. Ja. Ja. Men der er noget her, som er lidt smart. Bunden er forskudt ned i kummen, så vandet kommer ud her i siden, og så kører det rundt i sådan et tornadofloss, tornadoskyld, som skyller meget, meget lysvagt. Vandet står hernede i vandlåsen i vandspejlet. Okay, så der er en lille smule tysker toilet over der, at man kan se... Altså... Det bliver skyllet ud, Thomas, hver gang. Så trykker man på fjernbetjeningen, så kører du sammen ud her og begynder at vaske. Der kan man skrue op og ned, plus minus. Ja. Styrke kan du... skru op og ned, frem og tilbage, kan du regulere den. Man kan sætte den til at køre automatisk frem og tilbage, så den vasker og rengør et større område, fordi vi alle sammen bygget forskelligt. Når den er færdig med at vaske... Der findes større og mindre røvhuller. Det sagde du. Ja. Men der er en ting, som du glemte, som faktisk var det, jeg ville have dig til at fortælle. Ja. For der er også noget luftudsugning. Det er der. Når det er sådan, man sætter sig på brættet, kan man indstille toilettet til, at lige så snart man sætter sig, så starter luftudsugningen. Det er der nogen, der synes er dejligt, at det suger hver gang. Man kan også selv manuelt trykke på fjernbetjeningen, så det starter, fordi hvis man bare skal tisse, er det måske ikke nødvendigt, at sugeren kører. Jeg vil gerne have det sådan, at vores søn, nu bliver han sur. Ikke? Jeg vil gerne have sådan, at kan man programmere det sådan, at den kan mærke, at det er Anton, han vejer 88 kilo, og han sætter sig der, så suger den, fordi det er godt nok ondt at komme ud efter. Det er sådan, på fjernbetjeningen, der er der 4 knapper, som man kan sige mor og far, det var for sjov. Barn 1 og barn 2.
og så kan man kode hver sin personlige vask, kan man sige. Eller det var en joke. Men det kan du altså. Det kan du til 4 personer. Så hvis du, Thomas... Anton, han kommer til at hade mig nu. Anton, det var ikke noget med mig at gøre. Gibrit i Schweiz, de udsender nye softwareopdateringer løbende, og så kan man opdatere... Jeg skal opdatere mit toilet. Du skal opdatere dit toilet. Du smiler, du elsker, at der er, man kan opdatere sit toilet på en telefon. Jeg synes jo, det er, den del er forfærdelig. Det er dyrt, men jeg synes, det er fantastisk. Og til jer, der ikke har prøvet et dusktoilet, enten skal I bare prøve det, eller også skal I tage til Japan, for der er I tvunget til det, fordi der er det over det hele. Man bliver... Eller også skal de kontakte Gibrit. Vi har Gibrit. Ja, men nu laver du reklame. Ja. Der er sikkert også andre producenter af det. Jeg vil bare fortælle, at et sådan dusktoilet, det bliver man afhængig af. Det er virkelig fedt. Jeg synes, det er... Og det kan godt være, det er sådan lidt kinky og sådan noget, men det er fandme fedt. Det er super fedt. Kæft. Tænk, at man kan glæde sig så meget til at skide. Undskyld udtrykket. Det skal du ikke undskylde. Ja, undskyld. Men altså, man kan jo lige så godt sige det, som det er, ikke?